Ja, god eftermiddag, og tak for introduktionen. Nu skal jeg sige til jer, at min stemme er lidt rusten. Det hænger sammen med i går, da jeg var nede og tænde, eller i hvert fald kaldte på julemanden, for at der skulle tændes juletræer nede i Solrødcenteret. Der tror jeg faktisk, at jeg havde råbt så meget på julemanden, at det var regnguden, der troede, at han skulle vise sit ansigt, så det regnede. Så da julemusikanterne, jeg var med i lastbilen, var her, så sagde de til mig, jamen Niels, du er her, og det regner ikke. Det har de gjort de sidste mange gange, vi har været ude sammen. Man kan vel næppe kalde det at optræde, men dog være sammen. Og så må det jo sige, det hænger simpelthen sammen med, at de har fået en ny musikant med i dag. Og det er det, der er forklaringen på, at solen faktisk har skinnet, og det er tørvejr. Men nu er det sådan, at vi skal have tændt juletræet. Og jul er jo hjerternes tid. Julen er der, hvor vi er en lille smule mere rummelige. Og jeg vil sige, et juletræ er jo et meget smukt symbol, eller et symbol på jul, og juletræet har sin særlige magi, både for børn og for voksne, at når juletræet tændes, så er det snart jul. Men et juletræ, det er jo ikke noget, en borgmester kan tænde. Et juletræ er jo ikke noget, som borgerne kan tænde. Juletræet kan kun tændes af julemanden. Men julemanden, han har så travlt og er så optaget mange steder, at det går så stærkt, så man slet ikke kan se ham. Men han kan komme og hjælpe med at tænde juletræet, hvis børnene hjælper til. Og så skal jeg lige bede alle børnene om at komme herop, hvis I vil hjælpe med at kalde på julemanden, når jeg siger til. 3, 2, 1, og så jule! Det kan han da ikke høre. Vi prøver lige igen. 3, 2, 1. Ja, nu er jeg helt sikker på, at han godt kan høre, at der er nogle børn, der gerne vil have ham til at komme her. Men nu skal I tælle ned fra 10. Og når vi så siger 0, så skulle juletræet derovre meget gerne tænde. Er I klar til at tælle ned? Er I klar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ved I hvad? Så må I altså tælle meget, meget, meget højere. Kan I det? Okay, er I klar? Nu, 10! Kan vi heller ikke. Der er nogen, der har sparet på strømmen. Så må vi prøve for aller sidste gang, for ellers så skal jeg ud og tale med nogen, der kan ringe på en mobiltelefon til julemanden. Prøv for sidste gang. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Så kan det være, at vi skal bruge det bagefter. Men nu prøver vi lige at tælle for sidste gang. Er I klar? 10! 3, 2, 1. Hvad er der dog galt? Det skal jo være julemusik, Det tænder jo slet ikke. Det kunne være, at jeg lige skulle få det nummer, mobilnummer, til julemanden. Og så skal jeg have fat i en, der har en mobiltelefon. Prøv lige at se en gang der. Ej, hvor er det flot. Det hjalp jo alligevel. Så blev det også jul i Havdrup Center. Rigtig glædelig jul til alle sammen. Julen kommer, før vi vil. Lille Peter gemmer på en julehemmelighed. Men løber han fortæller sig den og derfor visker Peter til sin gamle teddybjørn. Det lader sig ikke skjule.